Ej! Siger du, mor, du sidder og bøvser? Ja. Siger hej. Hej. Mobber og jeg, vi har været i Fields. Ja, det har vi. Sammen med Monica, som der filmer. Ja. Vi har været over at købe, i hende som også, at købe noget lækkert. Ja. Nogle natbukser og... Sokker og... Overknee. Overknee. Og så har vi kørt i metro, og det var meget spændende. Fordi Mobber, hun kom til at køre den forkerte vej, for hun kom lidt efter os andre. Og så... det kan vi ikke gøre for. Nej, det har det heller ikke sagt, du kan gøre for. Det skulle lige meget. Fordi det ja, der er vejarbejde eller sådan noget. Og derfor så var det... Ja, der er et eller andet galt. Men pyt, vi nåede Fields. Og nu er vi også kommet hjem igen i metro, og det har været sjovt at køre i metro. Jeg kan godt forstå, at folk bruger dem. Det er meget smart, faktisk. Det er meget smart. Det er jo længe, vi spiste også. Ja, vi har spist. Det er længe. Og så har vi også drukket smoothies. Rigtig lækre smoothies har vi spist. Åh, det var drukket. Så god. Ej, var det god, mor? Rigtig med frugt og is. Hej, hun. Lækkert. Så, mor, hvis du lige kan holde din koncentration her til os et øjeblik. Ja, det er altid, hun. Men så vil vi ellers... Hvad vil vi sige, mor? Vil du ønske nogen en god dag, eller noget? Ja, jo. Ha' en god dag, altså. Solen skinner, og det er skidekoldt. Det er faktisk rigtig dejligt vejr. Det er pissekoldt på Bryggen. Ja, men det er dejligt vejr. Ja, og så siger vi, ha' det dejligt. God søndag. Ja, det gør man nemlig. God søndag. Ved I, hvad Mobber tror, når det første april, så siger vi april snart, ikke? Hvad siger du, Mobber? Jeg siger april snart. Ja, Mobber, hun tror, det hedder 1. april snart. Det er sejt. Nå, hej.